Så kommer de springende ud deroppe her i sort. Og de er ninjaerne. Han er i gang, det er fantastisk. Han tager kampen op med ninjaerne. Der ramte han der, hvor det går mest ondt. Så der bliver i hvert fald ikke formeret nogen ninjaer der, kunne vi se. Så det viser det hele. Det er nemlig sådan, at Haderslev har sin egen ninja-klub, som vi kan se her. Ninjaernes specielle filosofi og træning har gjort dem til nogle af de mest kendte krigere fra Japans historie. Der er også den fra tegnefilm, Ninja Turtles osv. Ninjaerne bruger realistisk kamptræning uden regler til at opnå større kendskab til sig selv og deres omverden. Deres kampkunst er normalt skjult og vanskelig at se, men i dag laver de en opvisning for os, og det var vi rigtig glade for. Og hvis I nu skulle tænke, det var da fantastisk, at Jasper han kunne klare sig der, så kan vi så sige, jo, han er instruktør i klubben. Så det er, som det skal være. Det var ninjaerne. Giv dem en stor hånd.